Velkommen til byrådsmøde. Der er afbud fra Vibe Dyreberg, og i stedet er supplant Inger, ja hold op, Annette Hyre Jensen til stede i dag. Nogen vil mene, at det er bevidst på grund af spørgetid, men velkommen til, Annette. Tak for, at du kunne komme med så kort varsel. Jeg skal høre, om der er nogen, der ønsker at gøre brug af byrådets spørgetid efter mødet. Det er der ikke. Så skal vi høre, om man kan få godkendt dagsordenen. Det kunne jeg godt. Den første sag, den ser vi nu for anden gang. Det er efter, vi har etableret vores unge enhed, samt at vi har besluttet os for at have en egentlig borgerrådgiverfunktion, som så bliver skrevet ind i styrelsesvedtægten. De to justeringer betyder, at vi så skal ændre styrelsesvedtægten. Den skal behandles i byrådet to gange, og det her det er så anden gang. Så jeg håber, at byrådet kan følge indstillingen om den ny reviderede styrelsesvedtægt. Ja. Tommy? Sjældent jeg skal beskylde borgmesteren for at være for hurtig, men det lykkedes dog i dag. Vi har samme indstilling, som vi havde i økonomiudvalget. Vi har samme indstilling, som vi havde tidligere ved tidligere behandlinger. Vi siger ja til pinden om ungeindsatsen, vi siger nej til borgerrådgiveren, fordi den har vi jo hele tiden ment skulle have en borgervejlederfunktion. Og da jeg ikke tænker, der skal være debat om emnet, så vil jeg også stoppe her. Jeg noterer mig, at et enigt byråd tiltræder indstillingen om unge enheden, og et byråd bestående af SF, Enhedslisten, Socialdemokratiet, Dansk Folkeparti, Venstre og Nye Borgerlige tiltræder indstillingen om borgerrådgiver såvel. Ja, beklager Tommy. Og apropos borgerrådgiver, så skal vi nu også have godkendt nogle rammer for den nye borgerrådgivers virke. Og igen så er det jo med al tydelighed nu en borgerrådgiver, der er skrevet ind i styrelsesvedtægten, jævnfør kommunalstyrelsesloven, paragraf 65e. Og i den her sag så præsenteres rammerne så til godkendelse, og rammerne de definerer og afgrænser borgerrådgiverens arbejdsopgave, og samtidig så slår rammerne tydeligt fast, at borgerrådgiveren refererer til byrådet. Jeg skal høre, om der er kommentar til det. Det lader sig, at det ikke kan godkendes. Godt. Så er der en kapitalindskud til Elbo-køkkenet. Og den fælleskommunale køkken, Elbo-køkkenet IS, som er ejet af Middelfart, Haderslev, Kolding og Fredericia, har behov for en kapitalindførsel til brug for finansiering af en ny blæstkøler. Og det indstilles derfor, at de fire kommuner ligeligt fordeler udgifterne svarende til 218.100 for Fredericia, og at det kapitalindskud, det så finansieres fra seniorsocialudvalgets driftsbudget afsat til på køkkenet. Og jeg kan se, at den har været igennem både det udvalg og økonomiudvalget med indstillinger til. Louis, værsgo. Tak. Ja, vi står stadigvæk ved. Det vi har sagt, tid skal op og stå. Er det gjort det nu? Så er det langt dernede. Ja. Hvad hedder det? Vi bakker også op om det. Men det er rigtig vigtigt, at der foreligger, som vi har snakket om, i investeringsplanen. Og jeg tænker også en plan, der rækker lidt frem i tid, ikke bare for de penge, vi putter i lige nu her, men en plan, så vi fremadrettet har overblik over, men også, at der ikke opstår nogen hårdsager undervejs. Ellers så bakker vi op om det. I bemærkninger. Cecilie, værsgo. Jeg har lidt kortere ned til den. Så jeg håber, jeg går fint igennem. Jeg vil lige svare, som jeg kan ikke komme højere op, jeg står op. Som bestyrelsesformand i Elbo-køkkenets bestyrelse. For ja, jeg kan godt forstå, hvis det virker pludseligt, at der kommer de her investeringer, og det virker som noget, der sådan kommer lidt drypvist. Men det har egentlig hele tiden været en plan, at der skulle investeres i det her. Det er bare nogle ret store udgifter, samtidig med, at en coronapandemi har drænet de likvide midler i Elbo-køkkenet, så det har ikke været muligt selv at afholde de her investeringer, sådan som man ellers hidtil har gjort, når der har været investeringer løbende. Fremadrettet er det også en helt klar forventning, at Elbo-køkkenet selv afholder alle udgifter til investeringer. I det her ligger der jo så også blandt andet en ændring, at Elbo-køkkenet derfor fremover også beholder eventuelt overskud, ligesom, eller modsat tidligere, hvor
overskud blev fordelt mellem de fire kommuner, og underskud også blev fordelt mellem de fire kommuner, så klarer Elbo-køkkenet nu begge dele selv. For det er svært at spare op til store investeringer, når man ikke må beholde overskuddet. Så jeg sørger selvfølgelig for, at der bliver sendt en investeringsplan rundt til alle fire ejerkommuner, og det er jo også inklusiv Fredericia. Jeg skal høre om byrådet med de faldende bemærkninger kan godkende. Ja. Så har vi en beslutningssag omkring udmøntning af puljemidler til landsbypuljerne og tildelingskriterierne med videre for 2023. Og Christian Bro som udvalgsformand, værsgo. Jamen, jeg har jo sådan nogenlunde den samme afstand, som jeg plejer til mikrofonen, tænker jeg. Jamen, sagen her, det er jo for det første en frigivelsesag af de her 750.000, og så gennemgår, det er faktisk ret omfattende sag, kan man sige, kriterierne for, hvordan man søger. Sådan for at gøre en lang historie forholdsvis kort, så er det her en pulje, der skal støtte vores lokalsamfund og gerne skabe noget mere fællesskab derude. Når det så er sagt, så er der jo en indstilling faktisk, som vi faktisk fra udvalgets side bad om at få undersøgt lidt grundigere, det var, om man nødvendigvis skulle have et CVR-nummer for at få tildelt støtte. Og det kan godt lade sig gøre at søge støtte uden at have et CVR-nummer. Så minimum skal man selvfølgelig have en nem konto, fordi pengene skal jo gå ind et sted. Men det vil også kunne lade sig gøre, og det er nok det, vi sådan forvaltningsmæssigt vil foretrække, at det arbejde, der skal udføres, det så simpelthen bliver afregnet med kommunen, så der ikke er enkeltpersoner, der skal ind igennem. Men altså, vi har bredt kriterierne lidt ud, synes jeg. Jeg synes alt i alt faktisk, at de er landet et fornuftigt sted. Nu slukker jeg din, John. Karsten, værsgo. Tak for det. Jamen, landsbypuljen, det er en af mærkesagerne for Nye Borgerlige, for det er vigtigt, at de midler, som vi har frie til den slags ting, at de ikke alle sammen ender inden for Fredericia Vold, men at der også kommer noget ud til vores landsbyer, så de også har mulighed for at tage fat. Og som udvalgsformanden meget rigtigt siger, så er der behov for at kigge nærmere på, hvorledes at kriterierne for at kunne tildele midler, de udmøntes. Det er stramt, at man skal være en beboerforening, for eksempel, man skal have et CVR-nummer, man skal have et NemID for at kunne få pengene. Jeg mener slet ikke, at der behøver så at være penge imellem borgeren og kommunen. Det kan være en opgave med eller uden, lidt afhængig af hvilken type af støtte de får, som kan være med støtte eller med delvis støtte, det vil sige altså en egenbetaling også. Og de midler, der skal frigives, de kan lige så godt gå til den håndværker, der skal lave det, således at det ikke er pengene, der går ud til den lokale borger derude. Men det kan jo også være andre end en forening, der ønsker støtte. Det kan være en netværksgruppe, der har et ønske om et eller andet i et strandnært område, som er kommunalt ejet, hvor de gerne vil have lavet en eller anden ting. Det kan være en bålplads, en bænk eller noget andet, der skal til. Og de skal jo ikke afskæres, bare fordi de ikke er en beboerforening. Og derfor så kan vi selvfølgelig, jeg støtter for, at vi frigiver midlerne i dag, men jeg mener også, at vi i udvalget, i teknikudvalget, har en opgave i at prøve at skrue lidt ned for, hvor stramt det egentlig skal være at kunne søge de midler, således at flest muligt får mulighed for at få fat på. Med de ord, så stemmer jeg for. Tak for det. Niels Martin. Ja, jamen, og den ligger også lidt i et af de udvalg, jeg sidder i Bodsteknisk Turismeudvalget. Og der i Venstre bakker vi også rigtig meget op om de her puljer, fordi der bliver lagt rigtig, rigtig mange frivillige timer rundt om ude i landsbyerne. Og det er helt tydeligt at mærke, at de ser det her som en fantastisk mulighed, også når vi snakker med dem i vores landsbyforum, for at kunne realisere nogle af alle de idéer, de har, og så få en økonomisk håndsrækning af os. Og det hjælper jo både i forhold til samlingskraft, men det hjælper også i forhold til bosætning, som jo også er et af vores temaer. Så når jeg er rundt og snakker med de her beboerforeninger også, og borgere generelt, og selv er med ude at hjælpe udebræste pjæse, så er det helt tydeligt at mærke, at det her, det er de rigtig, rigtig glade for. Så selvfølgelig skal vi bakke det op. Jeg kan bekræfte, at Carsten siger om en mærkesag for ham, jeg husker budgetforhandlingerne. Forrige efterår også var noget af det, der var vigtigt for Nyborgerlige at få med dengang, så bare lige for at hegne det ind, hvor det kom fra. Jeg skal høre, om vi med de ord kan lade pengene komme ud og arbejde så. Godt. På sidste byrådsmøde, der tiltrådte vi samarbejdsaftalen omkring sammen med Business Fredericia og Fagbevægelsen og Fredericia Uddannelsesråd. Og i det, der besluttede vi så samtidig at nedsætte et 17-4-udvalg for erhverv, som får til opgave at rådgive om indsatserne i samarbejdsaftalen, og vi så samtidig så skulle udpege medlemmerne.
I den samarbejdsaftale, der var der ligesom en række konditioner, der skulle til de medlemmer. Så hvis vi nu nedsætter den her nu, så er indstillingen, at man udpeger undertegnet Pernille Jensen, Susanne Ejlersen og Connie Jørgensen fra Fredericia Kommune, og Martin Sørensen fra Dansk Metal, Per Brikling fra Lærerforeningen, Bo Petersen fra 3F, som repræsentanter for Fagbevægelsens Hovedorganisation i Fredericia, og Christian Bendix Drejer, direktør i Business Fredericia, Jesper Bjergesgaard fra Håndværkerforeningen, og Torben Allershåb fra Tavlov Transportcenter, som Business Fredericias repræsentanter, og Jakob Lund, rektor på IBC, som Fredericia Udlandsrådets repræsentanter. Jeg skal høre, om det kan godkendes. Det kunne godt. Så har vi en udpegning af en ny socialkyndig til beboerklagenævnet. Det er sådan, at den nuværende ikke længere er ansat i Fredericia Kommune, og det indstilles, at vi godkender Britt Lotte Lund som ny socialsagkyndig til det arbejde. Ja. Så har vi nogle frigivelsesager. Den første, det er gadelysrenovering etape 4 og 5, som er en frigivelse af nogle anlægsmidler. Christian, værsgo. Ja, det her skal jeg ikke lægge skjul på, at der er i hvert fald nogen af os her i byrådet, der har arbejdet med rigtig, rigtig længe, de her gadelysrenoveringer. Og det her, det er så de sidste to etapper, så er vi igennem hele vejen med udskiftning af vores gadelys til LED. Jeg tænker både Kenny og Cecilie vil byde ind her, fordi vi har jo været heldige i udvalget her at have Kenny, som jo nærmest sagkyndig på LED-lys. Du har jo ved talrige lejligheder underholdt os med de gode ting, der er ved LED, og ikke mindst den besparelse på drift, der har været i det, altså kommer i det her. Ja, jeg glæder mig sådan set over, at jeg allerede nu kan løbe sløret for, at vi på den næste møde i teknisk udvalg faktisk skal snakke om udbud af vedligeholdelsesopgaven af det her. Fordi når vi skifter hele vejen rundt til LED, så er der en rimelig forventning om, at vedligeholdelsen af det også bliver det billigere. Så der er simpelthen noget serviceramme her, der bliver sparet på, og det tænker jeg, vi glæder os alle. Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi er færdige med det her og får rigtig godt lys alle steder. Tak. Tak for det, Cecilie. Ja, jamen det er faktisk så mange år siden, jeg sad lige og tænkte, jeg kan ikke engang huske, hvornår det var, vi vedtog det. Et skud fra aften er sådan noget 7-8 år siden. Og jeg mindes en af de eneste studieture, jeg har været på. En bustur til Albertslund, hvor vi kiggede på gadelygter. Så spændende er det, og kan det være at sidde i et byråd. Men vi fik det hurtigt vedtaget og fik lavet de her 5 etaper, og vi kom også i gang rimelig hurtigt med de første etaper. Og jeg tror, det er siden 19, at det her er blevet skubbet, de sidste etaper. Problemet er jo, at besparelsen på strøm blev indregnet helt fra starten. Så der har jo været et hul. Der har været lidt, så man jo måtte dække det på andre måder. Så det kan jo virke omsonst. Skal vi virkelig bruge over 10 millioner på at lave nogle nye gadelygter, når dem, der står der, egentlig virker, og vi står og har et kæmpe hul andre steder i kommunen. Men jeg må sige, det her er projektet, der er blevet skubbet og skubbet og skubbet, hver gang vi har manglet penge, som et af de projekter, som, altså, ja, man har høstet gevinsten, men har skubbet det her rigtig mange gange, så jeg synes faktisk, det er fair nok, at vi endelig nu får gjort det færdigt. Fordi ellers ender det nemlig også med, at de her gadelamper er alt for forskellige, og så er der heller ikke den besparelse på driftvedligehold, hvis de er meget forskellige, fordi der bliver udviklet enormt meget på det her felt. Så jeg tænker, siden vi startede, der er der sket rigtig meget. Det gode ved det er jo så nok, så får vi nok noget endnu smartere op nu her, end vi ville have fået, hvis vi havde fået det sat op for 5 år siden, eller hvornår det skulle have været op, de sidste etaper her. Ja, det er godt, vi kommer i mål, så er vi færdige med at diskutere den. Kenny, værsgo. Jeg bliver nødt til lige at korrigere bare en anelse. Fordi det er jo lægefolk, vi snakker med. Så det. Faktisk havde jeg ikke lige tænkt mig at sige noget under det her, fordi at jeg ville lige have en morfar herinde, jeg skulle herned, og så er det ved at rejse nye master hjemme ved mig, og det er banket, og jeg ved ikke over det hele. Så, men alligevel, jeg er glad for det. Og det, der er en besparelse. Og lige nøjagtigt den der tur, du refererer til, jamen den var spændende. Fordi det er jo en hel by, der er lavet med LED-lys. Og
det er lavet så fantastisk, at når der kommer kørende, det kan man også få, kommer kørende en bil hen af vejen, jamen så skruer lyset sig op, og selv så går det ned på 20% eller noget i den stil, og man mærker det faktisk slet ikke. Så der er meget, meget stor besparelse lige nøjagtigt i det der. Det er der så ikke i vores. Men altså, når vi snakker udskiftning af det her, så går der rigtig mange år, for de holder jo uendelig lang tid sådan nogle. Så der bliver ikke det store udskiftning og vedligehold af de her ting her. Det skal være, hvis der er nogen, der graver et kabel over eller sådan noget. Men vi er glade for det, og det er godt, det lykkes endelig nu her. Christian, værsgo. Ja, jeg tænker, at Kennys redegørelse for, hvad det var, det er, altså, i Albertslund, der har man et stort erhvervskvarter, hvor alle af de her firmaer, der har forskellige former for gadelys, de har fået lov til at opstille altså produkter, så man simpelthen kan tage og se, hvordan de forskellige produkter, forskellige armaturer og forskellige master, de ser ud og hvordan de virker. Altså det er simpelthen et living lab, man kan tage og besøge, og det er jo fantastisk, at det kan lade sig gøre, fordi det giver da virkelig syn for savn, må man sige. Så der var der flere af os, der gik et lys op for os, ikke? Så har jeg vist også trukket den langt nok. Jeg var lige ved at tro, at vi skulle have en optælling undervejs i mødet her, hvor mange gadelygter vi har i Fredericia. Men om ikke andet, så fik vi da en serviceinfo til en tur med familien til Albertslund og kigge på gadelygter. Jeg skal høre, om vi kan frigive. Ja. Så jeg ved ikke, hvor I er på studietur hen, men vi skal frigive midler til bygningsvedligehold. Og den her gang der er det noget større beløb. 29 millioner. Christian, værsgo. Altså endnu en frigivelsesag. Det er jo fordi, vi på budgetterne simpelthen er begyndt at afsætte flere midler til faktisk at vedligeholde vores bygninger. Lige præcis den her sag, hvis jeg husker rigtigt, det er de større beløb, det er faktisk ude på Videnparken. Vi skal have den shined op igen. Men ellers så er det jo simpelthen, at vi har netop nu omsider har fået afsat midler til bygningsvedligehold, så vi kan følge med. Ellers så er det jo genopretning, vi skal ud i hele tiden. Gennem, værsgo. Jo tak. Altså, nu frigiver vi jo knap 30 millioner, og det er 20% af hele vores anlægsbudget. Hele de her punkter, vi har her i dag, jamen der er vi oppe på 50 millioner, det er jo så næsten en tredjedel af vores budget. Og det er godt, vi bruger selvfølgelig pengene på den rigtige måde, men det vi er igen står her og er lidt irriteret over, det er, at hvor mange bygninger har vi fået solgt? Så vi ikke skal til at passe så mange. Vi skal have det der sat, vi skal have sat skub i det der, og vi er enige om det. Det er flere år siden, vi blev enige om det. Så der skal bare ske noget på den der konto. Det er i hvert fald noget, som vi er meget opsat på, og vi bliver ved med at hænge i haserne, indtil der sker noget. Men selvfølgelig, vi stemmer selvfølgelig for det, det er klart. Tommy og Anders Christian. Jamen, jeg vil gerne bakke meget op om, hvad Kenny han siger. Det er træls at se, at vi skal bruge 6,5 millioner på at renovere på Vidensparken, som jo ikke indeholder en eneste kommunal kerneopgave, men er en udlejningsvirksomhed eller udlejningsbygning til virksomheders kontorhold. Det er jo lige netop det, som vi ville imødegå med et salg. Så fuld opbakken til Kenny fra Konservative. Lad os nu for fanden få kigget på de her salgslister og komme i gang med at få solgt nogle bygninger, i stedet for at sidde med hænderne i skødet og tale om det. Så kunne det være, at vi kunne få vedligeholdt nogle skoler i stedet for. Christian, værsgo. Jamen, så tænker jeg, at særlig Kenny kan jo glæde sig til næste møde i teknisk udvalg. Jeg tror altid, Kenny, han glæder sig til møder i teknisk udvalg. Men nu kan du glæde dig ekstraordinært meget, Kenny, kan forstå. Men jeg skal høre, om vi kan frigive. Det kunne vi godt. Så i noget andet størrelsesforhold, men stadigvæk en frigivelse af anlægsmidler, så skal der frigives, eller søges der frigivet, lige knap 700.000 til anlægsmidler i forbindelse med den løbende udbygning af infrastruktur i Kanalbyen. Christian? Ja, det er rigtigt. Det er et noget mindre beløb, men jeg tænker, det er nogle rigtig gode projekter. Altså, det er jo færdiggørelse af cykelstien nede i Oldenborggade op mod Kongensgade. Og så er det også forberedelse til lyskryds nede ved Købmagergade. Et sted, man vist roligt kan sige, der i den grad trænger sig et lyskryds. Kan indstillingen følges? Ja.
og en frigivelsesag mere den her gang af anlægsmidler for asfaltprojekter, gadebelysning igen, og sikring af brobygværker samt renovering af fortov. Christian? Jo, tak. Ja, altså jeg skal ikke gennemgå dem her detaljer, men, men altså det her, det er for eksempel fortov ned fra, fra landevejen og så op ad Vester Ringvej op mod Prangervej. Og hvis jeg husker rigtigt, så er vi faktisk også her i gang med, en del sti på Venusvej, altså færdiggørelse af den cykelsti, vi lavede på, Søndermarksvej sidste år. Det lader til, at der er opbakning til at følge også den indstilling. Og så er der flere punkter her til mødet i udvidet teknisk udvalg. Den første, det er en endelig vedtagelse af lokalplan 384 for dagligvarerbutik ved Gamle Landevej samt kommuneplans tillæg nummer 3. Udvidelse af bydelscenter ved afkørsel 59. Christian? Ja, nu skal vi en tur til Ærtsø. Det her, det er jo en dagligvarerbutik på hjørnet. Det er Snohøj Landevej og så, Snarmosevej. Selve dagligvarerbutikken vil jeg ikke sige så meget til. Vi tror i teknisk udvalg, at der er rigtig plads til den i detailhandelskvoten. Ikke mindst fordi Fakta jo netop er lukket, og alle de er på vej til det. Det, der selvfølgelig har været mest opmærksomhed på ude i lokalområdet, det er jo trafikafviklingen. Og altså, som jeg har sagt ved flere lejligheder og gerne gentager, så er jeg jo rigtig, rigtig glad for, at Fredericia Shipping, som jo er et af de firmaer, der sender flest lastbiler afsted og Snarmosevej jo, har indikeret og tydeliggjort, at de agter at sende dem af motorvejen i stedet. Så vi på den måde jo får nedbragt belastningen på Snarmosevej. Samtidig vil der også i forbindelse med det her blive bygget et lyskryds ved Gamle Landevej, som jo også vil hjælpe på trafikafviklingen derude. Så alt i alt, så tænker jeg faktisk, at det her, det kan vi virkelig glæde os til. Det er pynt på området også. Tak for det. Så er det Kenny. Ja. Der er jo rigtig mange butikker derude i forvejen. Og selvfølgelig, vi har jo gået det igennem og sagt ja til det. Jeg har bare lært en ting af det her, og det er utroligt, man skal lære nu efter så mange år. Vi skal altid lære. Men det er, at... jeg skulle lige høre, om der var nogen, der vil sige noget. Det er, at det projekt, der først kom ind derude på hjørnet af hvad hedder det derude, gamle landvej, Snarmosevej, jamen det var jo et projekt, som vi alle sammen sagde, nej, der var grønt på taget, der var solceller. Og lige pludselig, så skærer de alt det væk, og vi har givet dem lov alligevel. Men altså, man skulle tro, det er sådan en eller anden ting, man lige lagde ind for at få noget hurtigere igennem, ikke? Altså, det er ærgerligt, og vi kan jo ikke... Jeg har fået at vide, at vi kan ikke sige nej til det, fordi det var bare sådan nogle herlighedsting, ikke? Som man nu bare sætter på for at være en rigtig god og grøn butik. Det gjorde de så ikke. Og det er lidt ærgerligt. Men selvfølgelig er der mange andre gode ting, som Christian siger, i det her. Så vi stemmer selvfølgelig for. Karsten? Som Kenny meget rigtigt siger, så fik vi jo en fantastisk plan forelagt i udvalget. Og der ser vi en butik, hvor alt er grønt tiltaget, og udenfor der er der lavet et prospekt på det, som ser utroligt attraktivt ud. Der er buskads, der er taget hensyn til det vilde liv, der er mulighed for varig energi, der kan blive indhentet derud, osv. osv. Og derfor er det en grad af meget, meget irriterende, grænsen til p-irriterende, at det ser ud som om, at virksomheden ikke har tænkt sig at leve op til de låninger, de har givet os. Vi har brugt lang tid på at diskutere det i udvalget, og jeg er meget sikker på, at vores forvaltning har modtaget budskabet fra det politiske side og bragt det videre til bygherren derude til dagligvarerbutikken, om at det er altså et ønske, vi forventer, at de indfrier. Så når de lover noget, så vil vi også indfri det. Så med de ord der, så vil jeg da glæde mig til at få en forretning derude, som kan bidrage til dels at der er flere muligheder for at handle, når nu er to, der forsvinder, så kommer der en ny, men også noget, der kommer til at se ordentligt ud. For det har vi brug for. Vi har brug for kvalitet, og vi har brug for noget, der får Fredericia til at se ordentligt ud. Og det vil det her gøre, hvis det kommer i det omfang, som de har lovet os. Og det skal der opfordre bygherren til, at de overholder. Nu er det her plangrundlag, vi står her med, og det er det, vi skal vedtage. Hvad der ellers har været i mellemregningen, det er lidt svært. Det er det her grundlag, vi kan godkende, og det er så det, de skal søge en byggetilladelse efter og bygge efter på det her plangrundlag. Jeg skal høre, om der kan godkende endeligt.
vedtagelsen af den her lokalplan. Det kan kunne hele byrådet. Så er der endelig vedtagelse af lokalplan 381, som er boliger ved Skansevej, Fredericia Nord samt kommuneplan tillæg nummer 2. Christian, værsgo. Det her er endnu en sag, der har været længere undervejs. Den kommer fra, ja, fra sidste byrådsperiode faktisk, hvor den blev behandlet i det derværende byrådsplanudvalg, og den er så omsider blevet færdigbehandlet og nået til os i, ja, i teknisk udvalg, hedder vi jo så nu, der har med lokalplaner at gøre. Det er ude ved Skansevej, det gamle Skanseparkområde, hvor et mindre bytorv jo desværre stille og roligt har lidt en hensyn, og jo kan man ikke på nogen måde sige, fremstår prangende lige i øjeblikket. Så for områdets derude vedkommende, tror jeg, det bliver rigtig godt, at der kommer noget tæt lavt byggeri derude, og nogle mennesker, der faktisk vil vedligeholde området. Det tænker jeg godt under alle omstændigheder. Det ændrer sig ikke ved, at der er nogle berettigede bekymringer for trafikafviklingen på Skansevej, fordi det ligger jo lige ved skolen, og rigtig mange af skolebørnene bliver faktisk sat af på den parkeringsplads, der er i øjeblikket, som jo tidligere, hvis det betjente det gamle Skansemarked, hedder det vel faktisk i virkeligheden. Og jeg hæftede mig ved en morgen, jeg stod derude, at vores egne skolebusser nede for brand og redning faktisk også kører ind på den P-plads og sætter børnene af. Så der er en opgave, vi skal have løst her, og det har jeg sådan set allerede bedt forvaltningen om at kigge på, hvordan vi kan sikre, at der er en fornuftig trafikafvikling derude, særligt i morgentimerne. Og det er jo helt skørt, ikke? Det er måske et kvarter, 10 minutter, vi snakker om, men der er til gengæld også voldsomt pres på. Men i dag handler det om lokalplanen. Carsten Sko. Det er jo ikke lang tid siden, at byrådet vedtog en ny kommuneplan, der gælder fra 21 til 32. Og deri da har vi fastsat mange fornuftige ting efter politisk forhandling. Vi har blandt andet fastsat, at mindste grundstørrelsen for det såkaldte tæt lav, det er 400 kvadratmeter, og for parcelhusvillager, det er 700 kvadratmeter. Og det er nogle gode principper at have. Og med den vedtagelse, som bliver lavet lige om lidt, så giver det jo håb for alle de borgere i Fredericia, som ønsker sig en ny carport, men indtil nu har fået at vide, at de har et drivhus, der fylder 2 kvadratmeter for meget, og derfor kan de ikke bygge en carport. Jeg er ikke tilhænger af, at vi skal køre en 100% stram linje. Der skal være noget fornuft, når vi afgør sagerne. Men det kan være lidt svært at lave fornuft, når vi har en kommuneplan, der siger, at grunden skal være 400 kvadratmeter stor. På side 46 i kommuneplan nummer 2, som er vedlagt som bilag, der står der, at det vi nu giver tilladelse til, det er at fravige krav om de 400 kvadratmeter, således vi giver tilladelse til, at bygherre derude han opfører det på 314 kvadratmeter. Det er altså en temmelig stor rabat, de får. Jeg er tilhænger af den form for rabat, hvis det er således, det tjener et formål, hvis det er en form for en kritisk infrastruktur, som vi gerne vil tilgodese, så er det en god grund til at afvige en kommuneplan. Men jeg kan ikke se, at det her det er en særlig god grund til at afvige en kommuneplan, bare fordi man kan klemme en bolig eller to mere ind. I øvrigt så er det jo 18 boliger, der kommer til at ligge i et fantastisk skønt område, tæt ved natur, og det er jeg meget glad for. Det ser ud til at blive noget, der bliver opført i en ordentlig kvalitet. Og netto størrelsen på grund, hvis man tager udenomsarealerne med, den går op på 350 kvadratmeter. Er stadig 50 kvadratmeter under det, som vi selv har vedtaget, at det skal. Så spørgsmålet er bare, hvor er den røde tråd? Hvor langt er det, at vi er villige til gang på gang at give os? Eller skal vi for eksempel holde fast i det, som vi selv har besluttet? Det her, det er jo ikke noget, der kommer ud af den blå luft for mig, og heller ikke for jer, i hvert fald ikke for partigruppeformændene, for jeg har nævnt det på et af de møder, vi har i gruppeformandens regi, hvor jeg siger, at jeg synes, det ville være rart, hvis vi går tilbage og finder ud af, hvor står vi henne, og således at borgerne kan regne med, at det vi vedtager, det er rent faktisk, vi gør det, vi siger, vi gør det, vi vedtager. Så jeg synes, det er ærgerligt, at vi gør det, men jeg har øffet så meget i den sag her. Jeg har spurgt så meget ind til størrelsen på grundene, så jeg mener, det er noget, vi må tage med og tage et andet forum på et andet tidspunkt. Jeg stemmer for, fordi jeg har været med i hele forløbet, men jeg undrer stadigvæk over, at vi laver den slags forskelsbehandling af vores borgere, at nogen kan få rabat på op til 80 kvadratmeter, altså næsten 25%, og andre, de skal gås efter i sømmene, således at et enkelt lille skur, der så i haven, det er nok til, at man ikke kan bygge sig en carport, medmindre man fjerner skuret. Det mangler jeg simpelthen forståelse for, at det er sådan, der. Tak for ordet. Cecilie. Ja, jeg har bedt om ordet af nogle af de årsager, som Christian også er inde på. Jeg er nemlig også bekymret for
for især morgentrafikken her i området. Og jeg har sådan, måske en særlig viden, fordi at jeg også er forældre til et barn på Kirstinebjerg Skolen afdeling Indre Ringvej. Og derfor så har jeg jo for få uger siden modtaget en besked på Aula om, at de gerne lige vil minde os om, os forældre, at man ikke må benytte den lille parkeringsplads, som er på skolens areal med cirka 10 parkeringspladser, lige over for den omtalte matrikel her, fordi den er forbeholdt personale. Så man beder faktisk fra skolens side direkte forældre om at benytte den her parkeringsplads ved det her sådan set nedlagte butikscenter til at sætte elever af og på for at undgå farlige situationer. Når den her parkeringsplads forsvinder, fordi der bliver bygget, så er der faktisk ikke noget alternativ til forældre til at parkere og heller ikke til brand og redning. Udover på den anden side af skolen, hvor vi har Frederiks Odde afdeling A, vores specialskole for autister, hvor der er rigtig mange elever, der bliver kørt, også med brand og redning. Det er også en ret lille parkeringsplads, og jeg kunne være bange for, at det giver nogle rigtig utrygge og farlige situationer på den parkeringsplads, hvis man ikke får etableret et alternativ til forældrene, som skal sætte børn af til Indre Ringvejs, altså Kirstinebjerg Skolens skole her på Indre Ringvej. Og selvfølgelig er det bedste, hvis alle cykler. Men når man spørger forældre, hvorfor cykler jeres barn ikke i skole, så er der bare virkelig mange, der siger, på grund af, at det simpelthen er for utrygt, der er for farlige situationer, og særligt omkring skolen, for det er jo faktisk et område, hvor vi har et godt cykelstier. Men ikke lige her omkring skolen. Der er eksempelvis ikke cykelsti på Skansevej, hvor de fleste kører op, og hvor omtalte matrikel er placeret opad. Og der er bare ikke nogen alternativer til kantstensparkering, når vi bygger rækkehuse her. Så jeg tænker, at der skal findes en eller anden varig og holdbar løsning, som ikke lægger pres på den anden parkeringsplads, der findes på skolen, og som ikke gør det umuligt for personale at parkere. Fordi det jo netop, det handler om 10-15 minutter. Det her det er også en af de få matrikler, vi har, hvor der ikke er det her såkaldte kys-og-kør-bane. Måske det er sådan noget, det kan jeg også se, Christian Bro i pressen har været ude og snakke om. Måske kunne det anlægges sådan noget, men jeg synes i hvert fald, det er vigtigt, det bliver etableret, inden parkeringspladsen her nedlægges. Ellers så får vi bare skabt farlige situationer. Så det var stort set det samme, jeg ville sige. Jeg har også modtaget nogle henvendelser, jeg har også rettet henvendelse til vores direktion på området. Så jeg håber, at teknisk udvalg også vil tage børneskoleudvalget med i det her, fordi vi arbejder også med trafiksikkerhed omkring vores skoler. Så det var en opfordring til Christian Bro til at tænke også med ind i det. Susanne? Ja, tak for det. Jamen, som formand for bosætning og turisme, så synes jeg, at det er jo rigtig, rigtig godt. Vi er jo ved at lave en bosætningsstrategi, og det, der er i det, det er jo, at vi skal have nogle af alle vores trætte boligområder eller industriområder, hvor der før har været butikker, dem skal vi have sat i spil igen. Vi er en af Danmarks geografiske mindste kommuner, og hvis vi skal have bygget noget, så skal vi jo simpelthen sørge for, at vi gør det de steder, hvor der allerede har været i forvejen. Vi har fået forelagt på vores udvalg, har vi fået forelagt, at hvordan bomønstret er. Fredericianerne, der er mange fredericianere, der bor alene med deres børn, som de så har måske 7-7, og derfor har brug for mindre boliger. Og også gerne vil bo i noget tæt lavt, også helst vil leje og ikke købe i øjeblikket. Det er måske også den usikre situation, vi har, der gør det. Så jeg synes jo, det er rigtig godt, at der nu bliver bygget 18 boliger her. Og om så, nu sidder jeg ikke selv i teknisk udvalg, om så, at den her plan for, hvor store byggegrunde skal være, måske skal revideres på et tidspunkt, fordi at folk ønsker faktisk mindre boliger, og de ønsker så også mindre udenomsarealer på grund af den måde, man lever på i dag. Man har meget sit udeliv andre steder, end man har derhjemme, eller måske havde førhen. Så det er rigtig, rigtig godt, at vi får brugt nogle af de arealer rundt om i byen, hvor at butikker lukker eller andre industriområder, som er ved at blive lidt træt og dør lidt hen. Så jeg synes, det er rigtig godt. Det er godt for vores bosætningsstrategi, at der opføres nogle boliger. Tak for det. Kenny? Ja, der er lige to ting. Altså, Cecilie,
Den parkeringsplads der, det er jo selvfølgelig en, man har brugt. Den har været tilgængelig. Det var ikke vores. Nu er den solgt. Så er det bare ærgerligt. Men vi har jo altså en skole med rigtig meget kantsten rundt om. Og det kunne jo være, at man kunne sætte dem af om ved børnehaven og så lade dem gå. Altså, jeg ved godt, det er måske lige 150 meter. Men det kunne godt lade sig gøre. Eller sende nogen på cykel. Så der, jeg vil sige, jeg er ikke sådan fuldstændig. Altså, jeg er ikke nervøs over, at det vil komme til at skabe. Jo, det vil skabe nogle problemer, hvis det er sådan, alle holder lige hen ved den gamle eller parkeringspladsen til skolen. Så vil der være rigtig mange biler. Men hvis man nu bare gjorde det på den anden måde, så kunne man også lettere komme ind børnene hurtigt hjem. Eller lade dem cykle, det kunne man så også. Kom med børnene, ja. Men den næste ting, det er, at Carsten han røver lidt op i det, og det er jo de her retningslinjer, fordi det er retningslinjer, vi har sat på de her 400 kvadratmeter, og de er til at bøje, netop fordi vi har lavet en hel række af en masse forskellige parametre. Altså, er det ældreboliger, er det børneboliger, er det nært natur, er det et eller andet, fordi derude er der jo meget natur. Vi har hele voldområdet, altså, eller skanseområdet, som betyder, det giver nogle pointe, så kan man godt spare lidt på kvadratmeterne. Og det er jo egentlig det, som vi gør for at lave det lidt fleksibelt, fordi det er jo ikke alle steder, man behøver de her 400 kvadratmeter. Jeg tager selv mig selv frem mange gange, fordi jeg har boet i et rækkehus på 151 kvadratmeter. Det er næsten for stort, synes jeg. Så derfor så har jeg lagt fliser, det må man ikke sige, men det har jeg gjort over det hele. Og der, så har jeg en gårdhave, det er skønt. Så er jeg fri for at slå græs. Og det er altså også bare skønt, det kan jeg godt fortælle dig, Carsten. Det skulle du prøve. Så jeg synes nu, at vi er glade for det her, fordi at det skal ikke bare ligne det samme, alt det hele. Det må godt være lidt forskelligt, hvor vi henne er, ikke også? Så sådan det. Så vi siger, at det er en fin idé. Christian. Jamen, jeg siger tak for de faldende bemærkninger. Som jeg sagde indlændingsvis, så var det jo en sag, vi har overtaget fra det tidligere udvalg, og den har været længere undervejs, men kender jeg jo fuldstændig ret. Det er jo fordi, det ligger, hvor det ligger, lige op til skanseområdet. Så dermed så kan man jo med god ret sige, at det her åbne natur, grønne areal i hvert fald, om ikke kan tælles med, så i hvert fald kan medregnes i muligheden for udendørsliv. Og dermed kan man gå lidt ned i grundstørrelse. Jeg tænker, Cecilie, selvfølgelig vil vi i forhold til sikre skoleveje jo tale med et relevant udvalg, men jeg tænker, jeg må sige, at jeg tænker, at det starter ved skolebestyrelsen. Altså, at det er dem, der skal være en dialog med, og i første omgang jo via forvaltningen, fordi der må kunne findes løsninger derude. Den morgen, jeg stod derude, må jeg sige, at det er et eller andet sted lidt beskæmmende, ikke? Fordi de bilister, der er farlige for børnene, det er jo de andres forældre. Ikke? Det er altså et paradoks, vi er ude i. Og ved noget simpelt adfærd, som jeg tænker, skolebestyrelsen kunne være med til at prøve at regulere, så ville meget af det her kunne blive løst. Men ellers så har Kenny jo faktisk ret. Der er jo en stor boldbane, hvor man uden videre sikkert kunne inddrage nogle kvadratmeter til noget kys og kør, hvis alt andet klipper. Men det skal der selvfølgelig så også findes penge til. Sådan af hensyn til kommunekassen, så behandler vi ikke anlægsprojekter i den her sag. Vi behandler et plangrundlag, og jeg skal høre, hvem der kan være med til at endelig godkende det. Det kunne hele byrådet. Ja. Punkt 14, det er en initiativretssag, et forslag fra Venstre om udmeldelse af trækningsområdet Danmark. Jeg giver ordet til Venstre. Niels Martin Vindt, værsgo. Tak. Skal du have, Sten? Jamen, vi har et forslag med, hvor vi har to indstillinger. Hvor vi starter med at komme med en række argumenter for indstilling 1, hvor vi melder os helt ud af trækningsområdet Danmark. Og så har vi så en indstilling 2, som vi så, hvis ikke vi kan få flertal for indstilling 1, så vil vi så se, om I er med på det forslag, som er bedre end ingenting. Nogle af de argumenter, vi har, det er, at selvfølgelig at Fredericia skal samarbejde med alle de kommuner, hvor det giver mening at samarbejde. Så vi er meget for samarbejde. Men i Venstre, der mener vi, at det kan godt lade sig gøre uden et stort bureaukratisk mellemled. Vi har en direktør og tidligere 18 ansatte. Nu har vi så set, at vi er oppe på 21 ansatte ved siden af direktøren, som egentlig bruger rigtig mange penge på at legitimere sig selv, frem for at give den mere værdi, vi synes, vi har svært ved at få øje på i trækningsområdet Danmark. Vi vil meget hellere bruge de penge på borgernære velfærd og alle mulige andre projekter, som vi har gang i her internt i kommunen. Så vi vil gerne afbureaukratisere, og vi synes måske nogle gange, det er lidt nemt at sige, at vi bare vil afbureaukratisere over det hele. Vi tør egentlig godt i Venstre at sige, at det her sted, det gør måske faktisk
det er et sted, hvor det vil gøre mindst ondt at afbureaukratisere. Også fordi der er nogle steder i forhold til Transområdet Danmark, så sker der lidt sådan en dobbelt projektering, dobbelt administration, f.eks. i forhold til erhvervsudvikling, hvor vi jo har en fantastisk erhvervsorganisation selv med Business Fredericia her i byen, som jo kæmper for os, og hvor vi har gode samarbejdsaftaler. Vi har haft en, der er lykkedes over al forventning, som lige nu er så ved at blive afløst af en ny. Så det der, de der nære håndholdte lokale tiltag, det er egentlig der, vi ser de største resultater, frem for at vi har en fin klub, hvor der er nogen, der egentlig måske i virkeligheden sidder og tænker mere på sig selv, end de tænker på Fredericia Kommune. Så vi tror på det der med, at nærhed giver resultater. Og så mangler vi jo så også i den forbindelse at høre om nogle af alle de her succeser, som Trækkelsområdet Danmark har skaffet os. Det må vi selv svært ved at få øje på. Der har været en masse polemik om for eksempel uddannelsesinstitutioner. Man kan sige, når man bruger så mange penge på en organisation, de her 1,9 millioner plus arbejdsindsats for vores ansatte, så skulle der gerne på en eller anden måde, så må det jo, det gør de andre kommuner bruge endnu mere, fordi det er per indbygger, jamen så burde det jo virkelig give gode resultater i forhold til, at man vil hinanden det bedste. Og det synes vi kunne se, at det ikke galt, for eksempel i forhold til politiskolen. Allermest oplagt, mest for skattekroner og så videre, og lade den ligge ude på Rysk Kaserne, men der, det var så som så med samarbejdsviljen i Trækkelsområdet dengang. På samme måde, så er der jo også krig i øjeblikket mellem Vejle og Kolding om nogle andre uddannelsespladser. Så de der fine resultater, dem vil vi egentlig gerne høre frembragt i dag, hvis vi skal være med med at være så meget medlem, som vi er. Så kan man sige, at løsning 2, indstilling 2, vi har med, jamen det er jo så, at samarbejdet skal evalueres, og vi skal se om, hvorvidt at vi kan skære nogle ting fra. Og det, jeg som sagde i min indledning, det er jo bedre end ingenting. Men det, der kan være udfordrende ved det er jo, at vi har et stort byråkrati kørende her, og hvis først man sidder der, og så vil man jo også gerne legitimere sig selv, så vi kan være bange for, at man bliver enige om at skære nogle ganske få ting ned, nogle årsværk væk, og det vil meget hurtigt komme igen. Kunne være frygten, ikke? Så vores opfordring, det er at få jer til at stemme for, at vi skal ud af Transområdet, og så skal vi lade vores borgmester samarbejde. Vi skal lade Sten kunne tage til Christiansborg sammen med Vejle og Koldings borgmester og snakke med transportministeren, hvis det er noget med det, osv. Så vi er slet ikke mod samarbejde. Vi synes egentlig bare, at det er nogle ærgerlige penge at kaste efter en stor byråkratisk organisation, som vi egentlig ikke kan se nogen mere ved de af. Vi synes godt, vi kan samarbejde med de andre kommuner uden Trækkelsområdet Danmark. Så det er vores første indstilling, og så vores anden indstilling er jo så en evaluering, som forhåbentlig vil vise sig, at der er nogle ting, man kan skære væk, og så må vi se den vej. Tommy, værsgo. Ja, tak. Hans Martins indlæg ændrede mit indslag her en smule karakter. I forhold til, hvad jeg havde tænkt mig at sige på det her punkt, først og fremmest, så vil jeg gerne understrege, at indstillingen er rigtig, rigtig fin, når det kommer til en evaluering. Jeg går ud fra, at vi løbende evaluerer alt, hvad vi bruger penge på i Fredericia Kommune. Det synes jeg er vigtigt. Selvfølgelig vil vi gerne være med til at evaluere trekantsområdets samarbejde også. Det synes jeg, vi skal gøre med alt, hvad vi har med at gøre. Så har jeg et spørgsmål, fordi at der er nogle økonomiske konsekvenser ved det her. Jeg kan se, at vi sparer 1,9 millioner kontingent. Det siger lidt sig selv, som melder sig ud af en klub, så sparer man 1,9 millioner kontingent. Men hvad er de afledte omkostninger ved det? Hvilke opgaver skal vi have udført her i kommunen? Altså, hvad er det, som trekantsområdet laver, som vi så selv skal til at lave? Og hvad koster det? Det synes jeg er en vigtig konsekvens. Venstre har jo tidligere været fremme med, at når der er stillet forslag, at der mangler regnskaber, der mangler beregninger, og der mangler økonomisk grundlag. Det synes jeg jo, der gør her, når vi kun kender besparelsen, men ikke de medførte omkostninger. Så det håber jeg, I kan uddybe. Og så må jeg tilstå, og nu kommer vi til det, der var nyt for mig i det her. Jeg bliver rigtig, rigtig ked af, at der nu sidder 22 medarbejdere i Trekant Danmarks sekretariat og hører, at de bruger mere energi på at retfærdiggøre deres job, end på værdiskabelse. At de ansatte tænker mere på sig selv, end på Fredericia Kommune. Jeg synes ikke, at det er en ordentlig måde at behandle medarbejdere på nogen som helst steder. Jeg synes, hvis vi skal diskutere det på den måde, så skulle det have foregået i et meget lukket forum. Jeg synes, det er
direkte udpassende. Jeg håber lidt, Niels Martin, at du vil trække de udtalelser tilbage, fordi det synes jeg bare ikke er i orden. Tak. Så har jeg skrevet mig selv på, retfærdighedsvis kan siges til jeres forsvar, det er jo ikke jer, der laver de økonomiske vurderinger. Det er jo fordi, den går direkte i byrådet, og så er der ikke lavet en økonomisk vurdering. Så det, bare som for en god undskyld, så skal I ikke have det til last. Men det er klart, Tommy, du har jo en point, der vil være givetvis, det ved vi ikke helt, nogle afledte konsekvenser, hvis man afhængig af, hvad man gerne vil bevare det, der bliver lavet. Nu sidder jeg i bestyrelsen for træningsområdet Danmark, og jeg har faktisk bedt om nogle modeller til medlemskabet heraf. Og det er sådan set et arbejde, der pågår i nogle måneder nu, og det er langt fra færdigt. Men for mig, der går trækningsområdet på fire ben. Det ene ben, det handler om fælles planstrategi, vi har haft nogen sager på i dag, som handler om kommuneplan. Det er en afløber af, at der er noget, at der er fælles. For eksempel, hvorhen synes man, en bro skal gå i land det ene sted, skulle også kunne nogen passe på, den peger over på den anden side, på noget, der mindede om. Der har man så nogle enigheder om noget der. Man har også nogle fælles interesser omkring øvrig infrastruktur, og deraf kan lave noget affærearbejde på det. Den del af det, synes jeg egentlig, går meget godt. Så er der nogle andre dele af samarbejdet, hvor man godt kan sige, der er rendt vand i åen, siden trækningsområdet blev skabt af nogle kommuner, der sagde sådan en grøn storby i midten, og havde nogle ting omkring det. Sidenhen, dengang der havde de også, det har de sådan set stadigvæk, en hel del fokus på erhverv. Siden da har 5 ud af 7 kommuner fået etableret deres eget, eller vi har Business Fredericia. På toppen af det er der så også kommet det syddanske, eller hvad hedder det, Erhvervshus Sydjylland, som også laver, og så bliver det sådan et eller andet der ind imellem. De laver nogle projekter sammen med Industriens Fond, men det er ikke sikkert nødvendigvis, at det er det rigtige for os. Så er der kultursamarbejdet, hvor man henter noget statslig medfinansiering. Så når man siger antallet af medarbejdere, så skal man også huske, at noget af det er ekstern finansieret ned over det, fordi man har det her fællesskab. Det ved jeg ikke, hvor meget vi får ud af. Det er måske sådan nok at evaluere, om vi gjorde det bedre selv. Eller om vi skulle måske pulle mere, hvad ved jeg. Og så er der uddannelsesarbejdet, som du peger på, den fjerde ben. Det synes jeg ikke er lykkedes så godt. Man er meget enig om at tiltrække uddannelse i trækningsområdet. I det sekund, så skal vi enige om, hvor i trækningsområdet så skal ligge hen, så stopper al enighed. Det efterlader der i hvert fald en vis form for refleksion. Jeg tilhænger af jeres del nummer 2 og evaluerer det. Jeg er ligesom set frisk på, vi gør med alting. Og jeg synes egentlig, det flugter fint op, at det arbejde, der er sat i gang i bestyrelsen. Og så synes jeg, når man så evaluerer, er der i virkeligheden ting, der ikke bliver løst i dag, vi kunne løse med fordel bedre i det fællesskab? Det kunne være, at man kunne gøre nogle ting sammen, hvor hver kommune bliver for lille. Det ved jeg ikke, men det kan man jo lægge ned over som en øvelse for sig selv. Det er ikke sikkert. Det har ikke sådan været nødvendigvis en eller anden variant 2 af uddannelse. Det kan nok synes lidt svært, så jeg kigger på Pernille. Men jeg synes, det giver mening at evaluere arbejdet. Og så får vi også fagligt belyst, hvad er de afledte konsekvenser. Det giver ikke mening bare at sige, at man melder sig ud. Og under alle omstændigheder, så er der i de vedtægter, vi er bundet af, så skal man melde sig ud ved overskiftet plus et år. Så vi har sådan set god nok tid til at evaluere, i hvilken størrelse vi har lyst til at have med. Så vil bestyrelsen givetvis også have nogle forskellige muligheder for fremtidig medlemskab. Det kan være, at man finder en variant, hvor der er et basismedlemskab, og så er der nogle pakker på. Det kender vi fra vores visit-samarbejde, hvor vi er med i visit-trekantsområdet. Det er ikke helt de samme kommuner, men der er en del overlap, hvor der er forskellige pakker ned over det arbejde, vi er med der i. Den model er jeg sådan set meget tilhænger af. Der er en del, der er markeret, mens jeg havde ordet. Jeg så Cecilie, hun var den næste, så skal jeg nok lige holde poterne op, men Cecilie, værsgo. Tak. Jamen, jeg er klar til at skære et par ben, som du kaldte det, fire ben, det her går på allerede nu. Men fordi jeg er lidt usikker på de sidste, så vil jeg jo gerne stemme for indstilling 2. Også fordi jeg har brug for at få lidt klarhed over, hvad er de afledte konsekvenser af det. Jeg tror ikke på, at det bliver dyrere at løse det selv, men vi er selvfølgelig nødt til at have sikkerhed for, hvad kommer det til at koste. Men jeg er helt sikker på, at der er en besparelse at hente, og jeg tænker også, at det her det er et rigtig dejligt sted at spare nogle penge. Så langt er jeg fuldstændig enig med Venstre.
flere, der har nævnt uddannelsesområdet, og det er da absolut et af de områder, jeg synes, vi har været til grin for vores egne penge. Hvis man kigger på forløbet omkring politiskolen, det er jo klart, at det, jeg mener på ingen måde, det har noget med de ansatte i det her samarbejde at gøre. Tværtimod, så er det jo politik, når det er allermest irriterende og frustrerende og grimt. Fordi der er ingen tvivl om, at selvom vi afleverede et rigtig godt projekt omkring Bylovs kaserne, og at have en politiskole der, der var rammerne. Vi havde alle udenomsfaciliteterne her i kommunen, som der blev efterspurgt. Vi havde stort set hver eneste kvadratmeter, der blev efterspurgt. Jeg tror, det var 7 kvadratmeter eller sådan noget mindre, der var der, end det, der var lagt op til, at man ønskede, politiskolen skulle have. Vi havde en kaserne, som var indrettet til undervisning. Vi levede op til kravet omkring de maks 2 timers udrykningskørsel fra København og en hel masse andet. Vi afleverede faktisk et tilbud, synes vi, dengang, som vi tænkte, det lå lige til højre ben. Det kunne nærmest ikke blive andre steder end Fredericia. Så vi var da ret overrasket, da vi hørte, det skulle ligge i Herning, og at man pludselig ville bygge en ny skole. Det var jo altså, på ingen måde det, man havde lagt op til. Og ingen tvivl om, at det handlede om, at der var en, der skyldte en tjeneste i Herning. Og så troede vi, at så kunne sådan et samarbejde her jo gøre noget. Vi må jo trække det til trekantområdet. Det er da det eneste sted i Jylland, der ligger 2 timers kørsel fra København. Det gør Herning absolut ikke. Heller ikke, selvom man kører hurtigt med udrykning. Og så ender det jo i en rigtig træls mudderkastning, hvor der ikke er nogen, der har lyst til at hjælpe med at bakke op om den meget oplagte placering i Fredericia. Man vælger Vejle, hvor jeg tror, borgmesteren havde den rigtige politiske farve. Det havde borgmesteren i Fredericia ikke. Og jeg tror, det var det handlede om, og intet andet. Fordi det viste sig, at man havde faktisk slet ikke bygningerne i Vejle. Så der skulle man også bygge noget nyt. Og hvor kunne man placere dem indtil da? Jamen, det kunne man i Fredericia. Så vi har huset jo en politiskole i flere år i Fredericia. Det var det mest oplagte sted, vurderede fagfolkene, da de kom til at lægge den midlertidige politiskole, mens man opbyggede den, politikerne havde besluttet i Vejle. Og sådan har vi bare haft eksempel på eksempel på eksempel, hvor det her samarbejde kunne have, altså det havde potentialet til at gøre noget godt for trekantområdet, hvis vi kunne finde ud af at stå sammen. Men uddannelsesområdet er bare et eksempel. Politiskolen er bare et eksempel på uddannelsesområdet, hvor vi jo tydeligvis ikke kan finde ud af at stå sammen og arbejde sammen i det her, og hvad skal vi så med det? Så jeg kan sagtens følge Venstres årsag til at stille det her forslag. Jeg synes, jeg kunne stå og underholde en hel aften, det skal nok lade være med alle de trælse sager, jeg synes, der har ligget, som det her råd kunne have været med til at løse, men ikke har gjort det. Jeg synes, det har bevist, hvad det kan, og hvad det ikke kan, måske især. Så jeg vil gerne være med til at kigge rigtig kritisk på det og stemme for indstilling 2. Kenny, værsgo. Jeg ved ikke helt, hvor jeg skal starte henne af. Fordi at jeg er jo... Sten, han sidder der nu, og jeg har siddet der. Det er jo en eksklusiv klub, det må man sige. Man sidder der som borgmester, der er de 5 andre nu, der er så 6 andre. Det er som også godt nok. Og hygger sig lidt med nogle strategier og nogle vedtægtsændringer og lidt hist og pist. Så Morten Redding, han har lige lavet en ny feature på hans hjemmeside, og han er rigtig smart til det. Og det er sådan nogle ting, som jeg synes, det er, jamen det er jo godt nok. Så er der jo sådan noget, som jeg bliver nødt til at sige, at nu nævner jeg bare nogle ting, som jeg har oplevet. Ikke? Højdepunktet for eksempel. Højdepunktet, det er det her borgmester match race. Eller match race. Ude på søen. Har du været med til det, Sten? Det har du ikke været med til. Det har der været der. Det har det ikke været. Nå, jeg ved da, at Jakob Bjerger har været der det par gange. Det er da også rigtig sjovt. Der sidder vi alle sammen med, ikke om man må sige det, med røven i vandskorpen og pas på, at vi ikke kuldsejler og sejler lidt om kap. Og det er jo sådan nogle penge, det er sådan noget, som vi bruger penge på også, ikke? Og det kunne vi godt skære væk. Med hensyn til
politiskolen, som du siger, ja, det var jo, det kan godt være, at det har noget med partifarver, det skal jeg ikke kunne sige, det tror jeg så bare ikke, fordi havde vi nu i trekantrådet stået sammen, så havde vi også fået den til Fredericia. Men der var en vejleborgmester, som stillede sig op og sagde, vi har en sygeplejerskole, der skal bare støvsuges og males. Det tog 2,5 år. Det var en grundig omgang, må man sige, og så kostede det 553 millioner. Det var flot. Det var det, der skete. Det er så statens penge, så skidt med det, ikke også? Men selvfølgelig kunne vi sige, hvorfor gjorde vi det så ikke dengang? Hvorfor meldte vi os ikke ud dengang? Det var bare ikke et rigtigt tidspunkt. Vi havde lige sparet i de 4 år, vi sad der, 350 millioner, som faktisk har gjort det, at lagt det grundlag, som vi har i dag, netop at økonomien er god. Der var lige en Jacob Bjergård året efter, som tog 80 millioner også, så det var jo altså kanon mange penge, der blev sparet på driften. Vi snakker, ja, det er jo næsten 15% af vores budget, så det var rigtig meget. Men vi er altså bare os selv nærmest. Det må vi bare sige, sådan er det. Det har vi jo set gang på gang. Jeg tror ikke på, at Google har ringet til Morten Redding og sagt, du Morten, hvor synes du, vi skal ligge os? Og så Morten, han lige har taget hans ting frem, og så har han sagt, at den der erhvervsfordelingskalenderen frem, og sagt, nøglekalenderen der, jo, men jeg tror, du skal ligge i Fredericia. Nej, nej. Det har han så ikke vidst noget om. Så det her, det handler om, altså, for at sige det rent ud, vi er nogen, der godt vil have alle tingene hertil. Og vi har jo brugt, det er ikke trekantområdet, eller nogen for de andre, der har hjulpet, vi har brugt 1 milliard på at lave et industriområde, hvor vi prøver at tiltrække nogle industrier. Og nogle gange, så lykkes det. Andre gange lykkes det ikke. Måske fordi der er en dækningsafgift i vejen. Den er heldigvis røget. Så jeg tror da på, at vi sagtens skal ordne de ting selv. Og jeg er glad over, Sten, han har sagt, eller glæder mig over, Sten, han har sagt, at der er 4 ben, hvor de 3 af dem halter. Og der skal vi da ind og kigge på, hvad kan vi så gøre? Jeg lytter mig også lidt til, at det bliver forslag nummer 2. Og det glæder mig også, når der er en villig til at lave nogle ting om. Tak. Jeg tror, jeg er nødt til at understrege, at nu tog Tommy den før. Nu synes jeg, den fortsætter lidt med nogle undertoner af en ledelse i noget, vi selv er en del af. Så bare sådan til den videre debat i byrådet, at vi omtaler trekantsområdet som en fælles institution for debattens skyld. Peter, værsgo. Ja, tak for ordet. Jamen, jeg vil jo sige, at når man tager sådan en sag op her, så er det jo fordi, at Venstre langt hen ad vejen har mod til at sige det, mange tænker. For man kan jo sige, hvorfor er det ikke gjort noget før det her? Og det er jo det, som vi også lidt efterspørger, når vi sådan kigger rundt i rummet, det er, hvor er succeserne? Hvor er resultaterne? Hvor er de her værke, der fortæller, at vi kan retfærdiggøre og bruge næsten 2 millioner kroner på det her årligt? Det er sådan set bare det, vi spørger om, og der synes jeg bare, det er lidt beskæmmende, at man ikke rigtig får flere solstrålehistorier, flere klare svar på den her efterspørgsel. Og det er jo en af de grunde, vi netop har sat sådan et forslag på dagsordenen, det er jo fordi, at vi synes, det er på høje tid, at vi melder os ud af trekantsområdet. Og jeg må bare lige sige sådan indledningsvis, det er jo klart, at når man snakker om trekantsområdet, så indeholder det selvfølgelig et sekretariat med rigtige mennesker, der laver et stykke arbejde. Det må vi have respekt for. Ligesåvel som vi har respekt for, når at der er høringsfaser, og vi får mulighedskataloger og alt muligt andet i en budgetproces, hvor også institutioner og rigtige mennesker kan læses ind i de her besparelsesforslag, der ligger. Det er jo sådan, det er, når man er politiker og lever i et offentligt rum, jamen så har vi jo en mulighed for at drøfte det, og vi gør det selvfølgelig i respekt for det. Og vi har selvfølgelig også haft fokus på det kontingentstøtte, der ligger. Vi har ikke haft mulighed for at dykke ned i, hvad bruger hver medarbejder ressourcer på det ene og på det andet. Vores, kan man sige, anke går på, at vi i Fredericia Kommune bruger 2 millioner kroner plus det løse på det her om året. Og det er sådan set det, som vi kigger på. Og så synes jeg, det er lidt sjovt, hvis man tager forbi deres hjemmeside. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har været forbi deres hjemmeside for nylig. Prøv at gå hjem og hygge lidt med det i aften.
Fordi så står der, hvis du vil vide mere, så få et nyhedsbrev sendt. Og så er der et rigtig fint billede af bølgen. Der ved vi alle sammen godt, hvor bølgen ligger. Og et af de rigtig spændende menuer på hjemmesiden, det er, at den grønne omstilling har ingen grænser. Ja, der kan man så finde to fine cases, en fra Vejen og en fra Vejle, om hvordan det nu går godt med den grønne omstilling. Så skriver man også her, at vi stopper ikke kun her. Nej, trekantsområdet skal nemlig være europæisk hop for grønne brændstoffer. Ja, endda et fyrtårn, står der. Nej, det skal Fredericia. Og det er jo det, der er hele pointen, det er, når vi sådan ser særligt på det, havnen gør, på Crossbridge Energy og Power to X, alt det andet gode, der skabes lige præcis i vores hop, i vores by, Fredericia, så var det det, der skulle stå på hjemmesiden. Velkommen til trekantsområdet, det grønne eventyr. Det grønne eventyr, det foregår her i Fredericia. Det er en dagsorden, som vi har sat, og som vi sætter, og som vi kommer til at leve rigtig godt af i mange år. Hvorfor står der ikke Fredericia? Den dagsorden, det er vores. Spørgsmålet står jo klart for Venstre. Det er, kan vi forsvare at bruge så mange penge på det her område, når vi ser begrænsede succeser, tre haltende ben? Altså, jeg kan ikke se, hvordan vi kan forsvare at bruge 2 millioner kroner på tre haltende ben og et, man skal evaluere. Og særligt set i lyset af, når man har en kommunekasse, hvor vi skal retfærdiggøre de penge, vi bruger, og vi ved, at kommunernes kasse er udfordret. Vi kan jo læse aviserne om, hvordan vi skal udfordres på børneskoleområdet bare. Og vi skal ind i et budgetplanlægning for 24, som ikke bliver nemt, det tror jeg godt, vi kan afsløre. Så er det sådan set bare et ret taknemmeligt forslag at sige, her har vi mulighed for at flytte nogle penge og lave noget andet for dem. Det synes vi sådan set er ganske, ganske klogt. Den grønne omstilling, der står vi stærkt i Fredericia. Vækst i erhvervslivet, der står vi stærkt i Fredericia. Idrætten og kulturen står vi også stærkt i Fredericia. Og pengene, ja, de skal bruges i Fredericia. De skal ikke bruges alle mulige andre steder. For Venstre. Og man ved, hvor man har Venstre i den her sag, fuldstændig klart. Vi stemmer selvfølgelig for indstilling 1. Pragmatisk indstiller vi så og siger, okay, hvis ikke I er med, så tager vi 2'eren. Men man ved, hvor man har Venstre, fordi vi tror på, at Fredericia godt kan bedst. Selv i mange sammenhænge. Selvforståelsen, stoltheden med alt det, jeg har nævnt, kultur og idræt, det grønne, den grønne omstilling. Vi har så mange spændende dagsordner. Og dem skal vi være stolte af, og dem kan vi godt forsvare, og det behøver vi altså ikke at have et trekantsområde til at varetage. Det kan vi godt selv. Tak for ordet. Susanne? Ja, tak. Der er sagt mange rigtig gode, fornuftige, kloge ting i det her. Og som Dansk Folkeparti også har været ude med i medierne, så mener vi også, at det erhvervsliv, vi har her i Fredericia, det er simpelthen utrolig stærkt og utrolig dygtigt. Og kan rigtig mange ting selv. Og forlængelse af det, Peter sagde i forhold til vores energi og den grønne omstilling, så ligger det jo også helt klart her i Fredericia. Desværre så mener vi jo også, at vi i rigtig mange år har været med i en klub, hvor vi altid har været lillebror, hvis man kan sige det sådan. Det gælder ikke kun i forhold til erhvervslivet og uddannelse, det gælder faktisk også i forhold til hele sundhedsområdet. Jo, som man kan se, at rundt omkring os, der ligger der hospitaler i de kommuner, der støder op til os hele vejen rundt omkring Fredericia, også over på den anden side af bæltet, bare ikke i den her by. Så vi er helt med på at sige, at vi skal kigge på noget. Men vi bakker også op om løsning 2, fordi der kan være nogle ting, der er godt at få undersøgt og belyst, også i forhold til afledte effekter og hvad koster det. Og når vi alligevel, uanset hvad vi træffer af beslutning her i dag, ikke kan melde os ud for 31.12.24, så synes vi jo i Dansk Folkeparti, at det giver allerbedst mening, at vi bakker op om løsning 2, og hvor vi får en god snak om det i økonomiudvalget, og vi får præsenteret de forskellige ting. Fordi det er jo som sagt kun borgmesterne, der har siddet og været repræsentanter nede i trekantsamarbejdet. Og af gode grunde har Dansk Folkeparti ikke været borgmester, så
Det er jo så kun Venstre og Socialdemokratiet, der i de 14 år, jeg har været med, har siddet dernede. Så derfor, hvis vi kan få belyst noget mere om, hvad der sker dernede, så synes vi jo, at det her det er en god anledning til det. Men så derfor kan Dansk Folkeparti også bakke op om nummer to, og så tager vi en god diskussion derfra. Karsten, værsgo. Tak for det. Med det forening trekantområdet er jo kendetegnet ved, at det er en meget lille gruppe af mennesker, 7 borgmester og en direktør, som egentlig har en helt igennem vanvittig magt. De har en magt over 420.000 borgere i det udvidede trekantområde. Og hvordan kommer den magt så til gavn og glæde for os? Det har jeg ligesom Venstre svært ved at se. Og jeg vil også stille spørgsmålstegn ved, hvor fair det er, at der sidder 7 borgmester i et lukket rum og en direktør og beslutter, hvad vi skal mene i 7 kommuner. Eksempel. Der var indkaldt til generalforsamlingen, og på generalforsamlingen, der tænkte jeg, den tager jeg med til. Der var udover de 7 borgmester, jeg, direktøren, og så var der et par ansat dernede fra, måske en kommunaldirektør eller 2, og det var meget fint. Vi hyggede os, der var god kaffe, der var smørbrød efter, det var som det skulle være. Men det var rent faktisk, hvad der skete på den generalforsamling. Og hvad kommer der ud af trekantsområdet? Da vi lavede vores kommuneplan i 21, der havde jeg rigtig, rigtig, rigtig mange kommentarer til det, der var. Og fællesnævneren for det, jeg fik at vide, det var det. Det kan vi ikke ændre på. Det er noget, der er besluttet i trekantsområdet. Altså den såkaldte strategiplanlægning for kommunerne, den kommunale planlægning, den bliver lagt ind fra trekantsområdet, inden at vi laver vores kommuneplan i Fredericia og i de andre byer. Så det, vi skal rette ind efter, det er noget, der er besluttet derude. Den plan, som bliver lavet i trekantsområdet, af en meget, meget lille og eksklusiv gruppe, den havde vi selvfølgelig til afstemning i byrådssalen. Men vi kunne jo kun sige ja eller nej. Der var meget godt deri, men det her det er bare et eksempel på, måske lidt ligesom EU, jeg skal ikke drage den alt for vidt, men meget få mennesker, meget langt væk, bestemmer rigtig meget. Men hvor stor er katastrofen, hvis vi kommer ud af det her? Jeg ser faktisk ikke nogen katastrofe. Jeg har bemærket, at Jens Åge Christensen, borgmesteren i Vejle, han næsten med tårer i det ene øje og frod ud af mundvigen, var sur over, at det kunne Venstre hernede finde på. Det var da forfærdeligt at gøre det. Men det var jo ikke forfærdeligt dengang, at samme borgmester i Vejle besluttede sig for, at han ikke ville være med til at dele regningen, som det koster at drive Trekan Brand. Det blev han jo sur over. Og den lange historie, den kender jeg godt, og den kender I måske også godt. Resultatet var det, at i dag der står Vejle uden for Trekan Brand. Men det betyder ikke, at vi har mistet evnen og viljen til at støtte hinanden og hjælpe hinanden, hvis der opstår en stor brand her eller der og kommer hinanden til undsætning. På samme gode måde kan vi gøre det i trekantsområdet. Men jeg mener, at man har passeret en gylden linje, når trekantsområdet går ud og definerer, hvad der skal stå i kommuneplanen for 7 kommuner, så har man taget et skridt for meget, og vores demokrati, vores mulighed, den er altså underkendt fra at virke. Jeg så helst, at vi tager nummer 1 og siger, ved hvad, vi vil gøre, så Vejle gjorde i Trekan Brand, ud af butikken, og så må vi lave noget bilateralt, altså noget samarbejde 2 og 2, måske 3 og 3. Det er den vej, vi skal gå. Men hvis ikke det er det, vi når, så bliver vi nødt til at evaluere det. Og jeg beder om, at I tænker i hvert fald mine ord omkring det her. Hvem er det, der bestemmer, hvordan kommuneplanen skal se ud i Fredericia? Hvis I tror, det er jer og os, så tager vi en lille smule fejl. Det bliver lavet i en lille eksklusiv kreds nede i Kolding. Og det er simpelthen ikke godt nok, og så er det alt for dyrt. Tak for ordet. Godt. Jeg tror, det har været omtalt meget, at der er 2 indstillinger. Den første indstilling, det går på, at de indstilles af Fredericia Kommune melder sig ud af trekantsområdet Danmark. Jeg ser, hvem der kan stemme for den indstilling. Og imod. For var Venstre og Nye Borgerlige, og imod et flertal bestående af SF, Enhedslisten, Socialdemokratiet og Dansk Folkeparti. Forslag faldet. Så var der en indstilling 2, som går på, at der sker en evaluering af trekantsområdet Danmark, at evalueringen og processen forankres i økonomi- og erhvervsudvalget, og at økonomi- og erhvervsudvalget på baggrund af evalueringen drøfter niveauet for det fremtidige samarbejde og den dertilhørende økonomi. Jeg kan simpelthen stemme for. Et enigt byråd. Det er det her med det. Det var den åbne del af dagsordenen. Tusind tak til jer, der kom.